sammen. Den her vlog, det bliver sådan en vlog til Ringsted. Jeg er totalt sprogspas, for lige så jeg ved det. Men ja. Og jeg skal derhen med Melissa. Hej. Og vi har lige været i Netto og købt nogle ting. Fordi vi skal sove dernede. Så vi har lige købt et telt. Så ja, vi er klar. Ja, og vi skal egentlig bare spise aftensmad, og så skal vi egentlig bare tage bussen derned. Fordi der går sådan en bus direkte. Ja. Så, men vi vil bare vlogge senere. Hej! Der har vi lige, der sidder vi i bussen, og vi er faktisk lidt i gang med at spise aftensmad. Ja. Vi får rugbrød og æble og kartofler, eller hvad det hedder. Men vi er i en bus på vej til Ringsted. Og ja, det skal nok blive hyggeligt. Vi skal sove dernede, hvis vi er klar, sagt det. Ja. Så fordi der kommer mange, der venter. Ja, fordi Page 4 spiller nemlig på samme scene som Christoffer. Og jeg er der sådan set for Christoffer og Page 4, ikke? Men mest Christoffer. Ja, solen skinner lige lidt ind i hovedet her. Du er... Men du er der også for. Altså også. Det er fair. Hej. Okay, så lige nu, der er vi på McDonald's. Og ja, vi har været nede ved festivalen. Men vi var sygt sultne, og nogle af vores veninder, de sad og spiste McDonald's. Fik vi også lige lyst til McDonald's. Så vi tog en taxa. Så det var meget hyggeligt. Men får du en ketchup? Jeg kan godt lide ketchup. Tomat ketchup. Nå, men ja. Vi ses senere i teltet. Lige nu der sidder vi lige og får noget natmad. Ja. Fordi vi er pænt sultne og ja. Vi har lige stået teltet op og endelig kommet på plads. Ja. Og det var pesteren. Fordi der var alt muligt ballade og sådan noget. Og, men ja, klokken er klokken. Den er 23 eller sådan noget. Ja, den er 23. Så ja. Og vi glæder os til i morgen. Ja, og vi skal op lige om lidt igen. Og det bliver pænt koldt nede, sådan for fødderne og sådan noget. Ja. Men vi hopper ned i soveposen her så. Ses i morgen. Okay, så lige nu, der kan I slet ikke se os, men klokken er klokken. 01:43. Ja, og jeg har slet ikke sovet. Og jeg har lyst til at dø. Ja. Det er sådan, det har regnet sygt meget. Ja, altså fordi vi ligger under nogle træer, så hver gang det blæser, så begynder det at regne igen, og det er bare virkelig irriterende. Og vores sovepose, de er gennemblødte. Helt gennemblødte. Det er fucking klamt. Og teltet er helt gennemblødt, og ja, men det var sygt dejligt lige at komme ud og tisse. Men så lige nu, der spiser jeg egentlig bare nogle myslibar. De der cornebik. Cornebik. Men vi glæder os til i morgen. Ja. Det bliver hyggeligt. Men... Og Christoffer spiller allerede 12:30 og bliver lukket ind kl. 12. Og vi har et lille problem, fordi at alle vores tasker, de skal sådan der tjekkes igennem. Så vi ved ikke rigtig, hvad vi gør, for vi har sådan der, hvor mange tasker har vi? 5 tasker. Ja. Og vi må ikke have mad og drikke med ind. Og vi håber virkelig, at vi kan få lov til at få det med ind alligevel, fordi at det vil bare være sygt lækkert. Ja. Men vi skal se, om vi kan sove nu, så ja. Jeg tror faktisk, vi ses igen i morgen tidligt. Ja. Som er 5:30, fordi der skal vi op. Ja, fordi der kommer alle mulige ulækre mennesker og sætter sig i kø. Undskyld. Godnat. Hej hej. Det er en t-shirt. Må jeg låne den, så jeg kan have... Nej, jeg har ikke nogen cardigan. Så jeg kan have min Lala på? Nej. Ej, please Frida, jeg har ikke nogen trøje, der passer til min Lala halskæde. Kom til den her. Ej Frida, du skulle jo have den her på. Ja, men jeg tror måske, jeg sætter den her indenunder.
min veninde. Snart jeg vil Det her passer passer altså også meget bedre på... Hvad med den der? Nej, for den er alt for kort. Den er helt... Altså, den er næsten bare mave, så det er alt for koldt. Okay, lige nu der er det sådan der dybt lang tid siden, vi har vlogget. Ja. Altså, like, virkelig. Christoffer har været på. En eller anden underlig Lars. Og nu er det snart patch for. Ja, og er sådan der fucking træt. Men vi var lige ude sådan der og snakke lidt med dem. Så det var meget hyggeligt. Og jeg er lige i gang med at overføre videoer. Hvad er ID? Ja, hvad er ID? Ja, det er meget. Men vi ses. Just feel inside myself. I don't pay for